Hej alle sammen. Jeg hedder Tille, også kendt som Velvet, og jeg har taget en lille ting med her i dagens anledning. Nej, det er ikke spyler. Det er såmænd et kosteskaft, men det er noget, jeg har meget særligt forhold til, og det tror jeg mange af mine gamle og nye Ragnar-venner også har, fordi vi godt ved, hvad kosteskaft kan skabe af helt ekstreme oplevelser og magi. Det kan bringe krig og fred og kærlighed og limbo og Ragnarok. Det kan bringe dig til Australiens røde jord på kængurujagt. Det kan invitere dig til bryllup i Sydafrika. Det kan gøre dig til gæstesolist i italienske domkirker. Det kan bringe dig til de nordiske himmelstrøg og ud at sejle på de kolde have. Det kan helt vildt meget, og det er selvfølgelig ikke på grund af sådan en der kosteskaft. Det er selvfølgelig på grund af alt det, som Ragnarok har skabt omkring blandt andet et kosteskaft. Jeg er dybt taknemmelig for de her helt fantastiske, magiske oplevelser, jeg har fået. Alle de dejlige venskaber, jeg har haft. Den helt vilde, unikke ungdom, jeg har haft i de fede 90'ere. Det er simpelthen en perle, jeg tænker tilbage på. Jeg arbejder på nuværende tidspunkt med organisationsudvikling i Københavns Kommune. Jeg prøver at bringe en lille smule spræl og gøjl og magi ind på dagsordenen, men det er lidt op ad bakke, skulle jeg hilse at sige, sådan en kommune. Så det prøver jeg lidt mere at gøre hjemme på hjemmefronten. Jeg bor på Frederiksberg sammen med mine 3 børn og min mand, og jeg er i fuld gang med at lære mine børn Ragnar-sangen, og det går rigtig godt, skulle jeg hilse at sige, at det kan være, at I får en lille prøvesmag på et eller andet tidspunkt. Tusind tak, Ragnar, for alt det fantastiske, du har givet mit liv, og ikke mindst tusind tak, Joachim, for at have skabt alt det her for mig og så utrolig mange andre Ragnarer. Rigtig glædelig jul.